Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Nu skal vi spille noget Coop Season i FIFA 14 sammen med Sekko Arner. Så dårlig er han heller ikke. Det er ikke Jacob, jeg måtte. Det er så nice. Det er så flabet, det der. Ja, det var. Flabet. Det er også Xavi. Det der med, når Messi han skår på hovedet. Ja! God halvleg, hvad har du at sige? Jo, det var en fantastisk halvleg. Fantastisk. Messi og Puh. Messi skår på hovedet. Sikker sejr. Ah, nu skal vi ikke snakke for højt. Ej, det går godt. Ja, ja. Vi er bare bagud på alle punkter. Vi er bagud på mange punkter undtagen mål. Altså. Okay. Det vil man heller ikke. Hvad så? Hvad så? Det var fandme skills, hva'? Ja. Så vil man da heller ikke vinde der. For det er jo fordi, de er jo bange for Messi. Ja. Yeah. Mr. Poulsen. Jeg kommer aldrig til mig selv. Oh. Ja. Den er rigtig. Den er inden den er. Jo. Ja. Sådan spiller man defense. Bacon. Bacon. Åh, Molle. Du er søn. Hvor er det nice, man. Men den der, ikke? Det var skill. Ja. Det var det. Det var et smukt mål, den her. Prøv lige at se der, hvordan jeg bare styrer. Det der. Så lige to mand af. Boom. Og så kommer du der. Nice. Ej. Bare lige sætter den mand der. Åh, det er så godt. Fordel på 40 minutter, men tak for kampen, siger jeg bare. Wow. Det er fandme i orden. Ja. Det vi har stadigvæk, ikke? Men alligevel, vi fører på mål, og det er det, det handler om. Ja. Vi fik flest mål ind i hvert fald. Ja. Tak fordi I så med alle sammen. Indtil næste gang. Oj, oj. Hej. Hørste, hvad jeg siger. Skynd jer over og tryk på derovre et eller andet sted. Subscribe, Twitter, Facebook, eller tryk på mig. Jeg skal videre.